Inspirationen til Karisma Øreringen starter med, at vi virkelig gerne ville skabe et smykke, et øresmykke, som havde en størrelse, men uden nødvendigvis at skulle være sådan et, der bevægede sig for meget. Men visuelt må godt have noget bevægelse. Hvis man forestiller sig en stangspringer eller en højdespringer, altså sådan en atletisk smuk bevægelse, når man springer sådan bagover og sådan tilbage igen, ikke? Sådan med masser af power og energi. Vi startede med mellemstørrelsen, som måske i virkeligheden også har den sådan mest sådan harmoniske sving. Hvor den store er sådan lidt mere tung i bunden, lidt mere sensuel og svinger lidt langsommere. Og den lille er lidt mere lynhurtig. Og man ser det tydeligt, når man bærer øreringene, at de gør noget forskelligt ved den, der bærer den. I alt efter hvilken størrelse og farve for øvrigt også. Det vi holder meget af ved Karisma-kollektionen er, at der er så uendelig mange muligheder. Øreringen findes i tre størrelser og i fire farver, med og uden brillanter, og vi har rigtig mange forskellige vedhæng, og det bliver vi ved med at udvikle. Man kan på meget kort tid skifte udtryk og stil på sin ørering. Den vil lige pludselig med et par funklende perler være en meget elegant ørering, og til hverdag kan man have den i sin rene form. Man føler ikke, at øreringen kommer gående med en, men at den understøtter ens egen stil. Jeg har valgt den her Karisma øreringens størrelse, som er den lille, fordi at jeg har kort hår, og det betyder ikke, jeg kunne godt finde på at bruge den mellem også, enten alene eller begge to. Jeg har to huller i ørene, så jeg kunne godt have den mellem inderst og så den næste ved siden af. Når man først har et par karismaøreringe, så er det meget let at tilføre vedhæng og så få dem til lige pludselig at kunne noget helt andet. Lige nu har jeg faktisk tænkt mig at skifte til et par grønne krysoprasvedhæng, som passer rigtig fint til den ring, jeg har på i dag, og til tøjet. Og på den måde så får jeg en helt anden ørering og kan meget hurtigt dresse en lille smule op med denne her. Og det, der er rigtig skønt ved alle de her vedhæng, det er, at de alle sammen kan bruges på en halskæde. Så når man har anskaffet sig et par karisma-vedhæng, så kan man også hænge dem om halsen. Inspirationen til Karisma Øreringen starter med, at vi virkelig gerne ville skabe et smykke, et øresmykke, som havde en størrelse, men uden nødvendigvis at skulle være sådan et, der bevægede sig for meget. Men visuelt må godt have noget bevægelse. Hvis man forestiller sig en stangspringer eller en højdespringer, altså sådan en atletisk smuk bevægelse, når man springer sådan bagover og sådan tilbage igen, ikke? Sådan med masser af power og energi. Vi startede med mellemstørrelsen, som måske i virkeligheden også har den sådan mest sådan harmoniske sving. Hvor den store er sådan lidt mere tung i bunden, lidt mere sensuel og svinger lidt langsommere. Og den lille er lidt mere lynhurtig. Man ser det tydeligt, når man bærer øreringene, at de gør noget forskelligt ved den, der bærer den. I alt efter hvilken størrelse og farve for øvrigt også. Det vi holder meget af ved Karisma-kollektionen er, at der er så uendelig mange muligheder. Øreringen findes i tre størrelser og i fire farver, med og uden brillanter, og vi har rigtig mange forskellige vedhæng, og det bliver vi ved med at udvikle. Man kan på meget kort tid skifte udtryk og stil på sin ørering. Den vil lige pludselig med et par funklende perler være en meget elegant ørering, og til hverdag kan man have den i sin rene form. Man føler ikke, at øreringen kommer gående med en, men at den understøtter ens egen stil. Jeg har valgt den her Karisma øreringens størrelse, som er den lille, fordi at jeg har kort hår, og det betyder ikke, jeg kunne godt finde på at bruge den mellem også, enten alene eller begge to. Jeg har to huller i ørene, så jeg kunne godt have den mellem inderst og så den næste ved siden af.
Når man først har et par karismeøreringe, så er det meget let at tilføre vedhæng, og så få dem til lige pludselig at kunne noget helt andet. Lige nu har jeg faktisk tænkt mig at skifte til et par grønne krysopars vedhæng, som passer rigtig fint til den ring, jeg har på i dag, og til tøjet. Og på den måde, så får jeg en helt anden ørering. Og kan meget hurtigt dresse en lille smule op med denne her. Og det, der er rigtig skønt ved alle de her vedhæng, det er, at de alle sammen kan bruges på en halskæde. Så når man har anskaffet sig et par karisma-vedhæng, så kan man også hænge dem om halsen.